I denne film kan du se, hvad der bliver af plast, mad og drikkekartoner. Lastbilen har et indbygget skillerum, der passer til skraldespanden, så plast, mad og drikkekartoner ikke bliver blandet sammen med andet affald fra beholderens anden side. Når plast, mad og drikkekartoner ankommer til sorteringsanlægget, læsses de af i modtagerområdet. Løbende bringes materialerne ind til sorteringsanlægget. Blød plast sorteres fra de øvrige mængder. Den bløde plast balles og sendes til sortering og genanvendelse. Her ses den hårde plast og drikkekartonerne. Det næste, der sker, er en manuel forsortering af de indleverede plast- og drikkekartoner. Sorteringen sker med håndkraft for at sikre, at den maskinelle sortering fungerer rigtigt. Lukkede poser åbnes og tømmes, så indholdet kan sorteres. Mad- og drikkekartoner bliver som det første scannet og sorteret fra. Inden de transporteres videre til behandling, samles mad- og drikkekartonerne i baller. Ballerne lægges på transportbånden, der fører dem op til anlægget, der frigør papdelen af en mad- og drikkekarton. I processen oplyses pappet, så den kan udskilles og sorteres fra. Pappet bliver brugt til at lave kartonruller, som kan anvendes i produktionen af nye emballager. Restproduktet bliver sendt til energiudnyttelse. Nu har vi set, hvordan mad- og drikkekartoner bliver sorteret og genanvendt. Og nu ser vi den resterende del af plastsorteringen. Ved hjælp af et scanningssystem og luftdyser pustes de ønskede typer af plast fra, der sorteres i tre forskellige typer. PET, PP og PE. PET er typisk drikkeflasker eller kød- og grøntsagsbakker, som kan være fødevaregodkendt. PP er typisk mindre plastbeholdere og bøtter. PE er typisk dunke og beholdere. Hver plasttype balles hver for sig og sælges til videre behandling. Ved videre behandling hentes ballerne på et lager og bringes til første step i den videre proces. Ballerne bliver skåret til små stykker plastik. De små stykker plastik rengøres for etiketter, som sorteres fra, sammen med andet affald. Herefter neddeles de til endnu mindre stykker plastik, også kaldet flakes. De små flakes skylles og renses. Nu sker der en vaske- og opvarmningsproces, som sikrer, at flakes bliver lugt og restfri, og efterfølgende doseres til sidste kontrol. Til slut fyldes flakes i store oktabiner, inden de går til virksomhedens næste afdeling.
Nu doseres de små flakes jævnt til sidste led i processen. Extruder-maskinen opvarmer og smelter flakesene og producerer små plastperler, som er basismateriale i den kommende plastproduktion. Plastikperlerne køles og føres videre via et rørsystem til et silosystem. Efterfølgende fyldes de i store stikke, som sættes på lager, klar til salg. Herefter kan plastperlerne bruges til fremstilling af f.eks. dunke og baljer, som vi kender den fra hverdagen.